Bed hjertelig velkommen til 3D. Nå, sutter og selvest. Nu skal I høre historien om Krille gik i 3D. Ramte år, fordeler tid hoved på gale dage. Men det kom ikke sovne til. Nu er det helt virkelighed. Så vågn op. 3D, VK's elite, ja vi kukker. Godt chatten er vores ven, vi tilslutter. Hver eneste dag kan vi se vores snit gå op. Vi kan se vores mål komme tættere på. Ikke mere engelsk B, så fanger os til en varm buffet. Ikke så på os, rammer efter fest på Smiths Allé. De andre klasser får os til at le. Vi får det til at ske. Vi kan klage alle dage, skipper aldrig fag. Drengene, det kender rutinen, ikke nogen nederlag. Det er klasse, der er ikke nogen man, der er drama hele tiden, hele dagen. Vågn op, vi kan overtage. Vågn op, vi kan gentage. Ja, men det var en god historie om bestemte tider og gode mennesker. Bestemt. Yderligere eksisterer der også en fortælling om 3D's kvindelige individer, hvor beundringen fra sutter og semisutter er eksemplarisk. Lissi, Sissi. Begge dinerne. Tror I kigger lidt på damerne fra DR. Hovedvenner, der er åben mund, når vi kommer forbi, ja. De tror ikke vi kom igennem, ja. De spørger hvor vi skal hen, men alle 12-tallet kommer ikke fra Mikkel af sig selv, ja. Ja. Perfektion ligesom Freja, men ikke Marillo, hun er laid back. Ride the wave, det er bølgen, der gjorde boysene komme i en ordentlig shit. Diva sidder på en pedestal, 6 skriver ud, resten går hårdt i nat. Medvind, det er en blessing, bare fortæl dem, vi har der stadig fast. Sagde det underligt at tænke på. Alma hun var over 21, nu de på mig ligesom flyv. Snittet blev ikke bygget på en dag, tog det lidt for lidt. Startede med at kravle til det skridt for skridt, ja. Maja stop vi som to i en ligesom Twix. Til tænker trip, det er nummer 1, det burde de have vidst, ja. Tror I kigger lidt på damerne fra DR. Hovedvenner, der er åben mund, når vi kommer forbi, ja. De troede ikke vi kom igennem, ja. De spørger hvor vi skal hen, men alle 12-tallene kommer ikke fra Mikkel af sig selv, ja. VK tur har kaldet sig kortdyr. Jo har stadig sit 5G fabeldyr. VK på vel var et eventyr. Det er kommet med god figur, god tekstur på den 3D af til en huli. S-klasse eller er det natur? Du kan ikke nå os, hvis ikke du er hurtig. Ikke tænk bare blink. Det er nummer 1.